Hej igen, og ja, som sagt, så er det her episode 2, og jeg spiller The Forest, sammen med 3 gange rød og 2 af hans rigtig, rigtig gode kammerater. Og ja, som sagt, så har jeg ikke lavet en outro eller intro. Det bliver denne her, så videoen kommer til at stoppe ret bræt, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig ked af, men jeg fik simpelthen ikke noget, og ikke sætte en 2 timers video op, derfor kommer jeg til at lave den som en halv times video hver eneste gang. Så ja, jeg vil blive rigtig, rigtig glad for, hvis I gav en stor, stor like. Så ja, vi ses inde i videoen, og igen, vi ses. Det har jeg og lært. Nu begynder det altså at blive mørkt. Det er ikke positivt. Eller det kan umuligt være positivt. Ja, vi skal bare sove. Hvis du kommer ind til hytten og sover, så... Hvor stor er den her verden? Den er ikke så stor, som du tror. Okay. Den er lige til at stå, den anden siger ikke så stor. Der er meget, det bliver, det er meget det samme. Nu kan vi sove, så lad os sove. Yay. Yeah. Husk at trykke C hver gang I sover, fordi i løbet af en dag, der når vi jo at lave meget progress. Ja, lige præcis. Og det er stadig net. Vi sover for tidligt. Kan vi sove igen? Nej. Nej, kan vi ikke. Du kan ikke dræbe den fugl. Det ved jeg ikke, men få noget at spise. Og hvornår bliver det så dag? Om lidt. Okay. Så. Men Allan, vi spiller sammen med en, der hedder Kasper. Jeg kan godt spille en eller anden, der hedder Frisk. Frisk. Yep. Frisk. Sådan der. Og jeg har lige smagt alt det, jeg har på. Smidt alt det mad, jeg havde på bålet. Super. Mm. Der er vi stadig igen, der har tømmer mand. Ah, nej, jeg har ikke tømmermænd. Der kommer nogen. Jeg har aldrig haft tømmermænd, så det ikke spiller. Du hørte også nogen, ikke? Nej. Så er det bare mig. Nu skal jeg... Fuglen tror jeg er en busk. der er en flask. Sådan, så fik jeg lige et bedre skud her. Kan man ikke spise skildpadder egentlig? Jo, det kan du godt. Du skal bare slagte den først. Ej, sorry. Det var mig. Smad den, Kevin. Det var fordi, jeg kom til at... Jeg kom til at trykke på R-dash. Og så var der nok pinde til det, jo, så blev det der. Jeg beklager, det var mig. Hvad så, Cecilie? Kom så, hej, Cecilie. Vi prøver lige igen, så. Vi skal lave stikholder. Jeg slår lige en hel masse uskyldige skildpadder ihjel. Undskyld altså. Når de ligger, Kasper, når det her hoved og forvinger ligger der, så det skal du også tage, fordi det giver op nu. Nå, okay, der er 2 gange, eller hvad? Ja. Okay, det anede jeg altså ikke, må jeg så indrømme. Jamen, så ved du det nu. Yay, men det er noget hver dag. Og vi er erfaren forespillere alle sammen efterhånden, så... Og lyt til, hvad vi siger, så skal du nok klare dig. Jippi. Hvorfor står du kun, jeg har 1 stykke kød? Var det andet i din inventory, har du ikke? Eller kigger du i din inventory? Jeg tror kun, jeg har 1. Jeg har slået en hel masse skildpadder ihjel. Ja, du kan kun have 1 skildpadder skjold på dig. Jamen, kød. Tænker. Det er oppe i gang. Og du har kun 1 stykke på dig. Ja, det er... Jeg kan ikke, altså... Jeg ved ikke, hvordan den her spil, den er bygget op om. Den kun viser 1 stykke kød, og så har man flere, eller... Du burde kunne køre henover, så burde der være et... Der burde være et billede af kødet, og så skulle der gerne stå antallet i billedet, hvor mange du har. Okay. Nej, altså, kødet, der ligger det sådan spredt. Nå, det gør den ikke, hos mig. Så må jeg lige prøve at finde en til skildpadde og slå ihjel. Skildpadde, kom her. Søstjerne, det kan jeg bruge til. Ups, vi har fået gæster, drenge. Så det bare. Kommer. Så vil gerne vil se dem. Jeg vil ikke se dem, for der er nogen, der har såret. Du skal...
Jeg står inde i flyet, jeg kan ikke komme ud. Kom nu her, kom nu her. Nej, nej, Kevin, ikke så tæt på, for pokker. Du smadrer vores ting. Du skal lade dem væk derfra. Kom her. Kom her, du er så okay. No. Du slog min kældyr ihjel. Vi skal, ja, vi skal lige prøve, at vi ikke slår dem for tæt på, for så smadrer vi vores... Du slog Henning ihjel. Bare på bålet med dem. Og kød. Ja. Tag lige et stykke kød. Okay, det gav så ikke noget som helst, det kød. Hvor meget er der? Ja. Sådan der. Simpelthen så mørkt det her. Og vi kan ikke sove eller noget. Nope. Ja, nej. Der er... Køden er færdig. Wow. Hvad laver du, mekaniker? Hold dig væk. Rigtig kom ud af flyet. Du holder dig væk med den økse der, det kan jeg godt sige dig. Nu begynder det at lysne, folk. Og det er godt. Der er kun tænder og fjer, og så er der to, der er to mennesker hernede. Lad bare lade være. Indtil videre, lad dem være. Ja, og bowlen er ved at gå ud. Bowlen er gået ud. Skal man så gøre noget ved? Tryk på, så kan du trykke på enten C eller E. Nej, ikke E, for så spiser du kød. Ikke hvis du rammer det rigtigt. Spiser lige noget kød. Jeg kan ikke have flere knogler. Du vil lave noget armor. Den er egentlig skært. Jeg kan ikke knogle, tror jeg. Det er at blive lyst, så jeg kan komme ud og finde noget i de der... Hvad skal man bruge knogler til? Du kan lave armor ud af dem. Jamen, jeg har slet ikke... Jeg har... Det skal lige... tre knogler på dit spyd. Det skal bare lige siges, at jeg har altså ikke bygget noget som helst endnu. Fordi jeg ikke aner, hvad man skal bygge. Et spyd, det er to pinde. Okay, to pinde. Godt. Så skal jeg bare lige kigge. ja. Yeah. Nu må se, hvad der er. Det er ikke der. Sådan der. Hvad siger I så til mig? Prøv lige at se, jeg ser flot ud. Jeg prøver at se mig. Hvor er det, man kigger efter våben? Nå, men du kan ikke se opskrifter. Det er noget, du bare skal lære. Åh. Hvordan kom man det? Hjælp. Jeg er for vild. Tryk I. I. Okay. Og så... Og så tager du to pinde. Det har jeg så ikke. Det går jeg lige ind og finder. Nej, det har vi her jo. Har vi ikke? Nej, det har vi ikke. Okay, jeg går ind og finder nogle pinde. Jeg bliver nødt til lige at prøve noget. Au. Det bliver fedt det her. Giv mig en dejlig besked af for. Giv mig en dejlig besked? Yeah. Ja. Ja, det passer. Fordi... To pinde. Pind. Og... Okay, man skal trykke på R. Okay. Nå, Ellen, kommer du ind til os nu? Ja, jeg er på vej. Jeg skulle lige sætte op. Og så kan jeg så bygge en hel masse ting der. Jamen, så kan du se, så er der tandhjul. Okay. Når de to pinde ligger i inde på det der hvide stykke cloth. Okay. Jeg har to stykker kød, og jeg har 88. Jeg skal bruge flere fire. Jeg skal også bruge flere fire. Jeg skal bruge fire. Jeg har første prioritet. Jeg har første prioritet, fordi så kan jeg forsvare dig. Men jeg skal bruge bur og pil til at forsvare mig selv. Jeg skal gøre min økse hurtigere. Oh shit, det er langt kastet der. Hvordan laver du en økse, hvis jeg må spørge? Ræb. En sten, en pind og et ræb. Og ræb, det laver du ved at tage to af de der røde stykker cloth. Ej, du skal bruge mere end det. Du skal bruge... Hvad er det? Man skal 1, bruge 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Fedt på. Ja. Okay.
Okay, sådan der. Okay, så ved jeg det. Og så... Og så skal jeg have en sten, ikke? Jo. Jo. Men de ligger også på jorden. Kasper, du kan også tage hovedet. Ja. Ej. Bare en kranje, eller hvad? Og læg dig lige meget. Hvad er det? Au. Au. Lund. Au. Nej, du kan ikke bruge en kranje, du skal bruge en sten. Okay. Okay, sten. Har I slået lejr et eller andet sted, eller fejl ja, bare rundt? Ja, vi har slået lejr. Skidde? Vi har slået lejr. Og så repair, toll. Okay, hvordan reparerer jeg så den her? Du skal have nogle pinde. Sådan der. Jeg har pinde på mig. Jeg kan ikke have flere pinde på mig. Så. Det ved jeg ikke. Så lad ved med at slå mere på den, er det jeg skal sige. Det var sjovt stadig at slå lejr, men det er okay. Ja, men vi tænkte, vi prøver noget nyt i stedet for det sædvanlige. Ja, ja, det er helt, man skal ikke altid gøre det samme. Jeg har lige smidt noget pød over. Wow. Shit. Så skal jeg bare finde sten og sådan noget, hvis jeg skal opgradere dem, eller hvad? Yep. Det kommer an på, hvad det er, du vil opgradere. Nå, okay. Det kan jeg se. Om det er dit spyd, eller om det er din økse, eller hvad det er, du vil opgradere. Det er nok min økse, jeg gerne vil opgradere. Så skal du tage et stykke din økse, og et stykke af det der røde cloth, du har på dig, og okay. Sætte sammen. Så får den nærmest sådan noget binding noget på. Så kan du sætte ild til den, så kan du bruge den som en fakkel. Okay. Og så skal du ellers have fat i tænder, for at gøre den gør mere damage, og fire for at gøre den hurtigere. Okay, på den måde. Ja. Så hvis du prøver at kigge her, det her det er min økse. Så kan du godt se, at der er puttet tænder og fire alle mulige andre sjov. Ja, og tænder det er mennesker eller hvad? Det er mennesker, ja, du slår ihjel. Okay, ikke ja. Os. Nej, Kasper. Kasper! Jeg skal vi har en lille rest slåskamp. Åh, oh, hvorfor kan jeg ikke lave... Nu har jeg lavet... Kan våbne og sådan noget så gå i stykker? Fisk? Jeg har ikke oplevet, at min økse er gået i stykker endnu. Og jeg skal lige ned og have noget vand. Eller skal man have noget specielt vand, eller... Du kan ikke drikke vandet herfra. Så det skal vi lige have fundet ud af, hvad vi gør. Vi skal håbe, at det snart begynder at regne. Eller den der, du havde lavet. Hvad var det? Hvad for en? Den der stod her, som vi havde bøvl med. Ej. Har du nu udlagt den igen? Der blev den trykket. Jeg spammede bare en, så blev den bygget. Sådan der. Flere ben, kom nu! I må ikke trykke på R ved den der, for så laver den om til den anden, så bliver den bygget færdig. Det skal den ikke. Jeg skal nok bygge den færdig, så vi kan have plads til mange hen. Jeg spiser altså noget mad. Det går du bare. Jeg går lige i bad. Det går du også okay. Bare. Kig lige efter, om der er krokodiller eller noget, ikke? Der er højst hajer. Og der er en... Manden her i nærheden af mig. Nu ignorerer jeg ham bare, og så prøver jeg at se, om jeg kan fange ham. Wow, den gav meget den der. Hold op. Det kan godt være, at jeg bliver forfulgt lige nu, og jeg er ved at... jeg bliver angrebet så. Jeg har fundet en hel masse flasker, da jeg var nede. Drenge, der er nogen, der gerne vil lege her, måske. Jeg er på vej. Ej, det er lige meget. De stakker igen. Det er så meget fedt, at det ikke alle, der bare... Altså, de går ikke bare til angreb hver gang, altså. Nej, okay. Det er sådan ret fedt, altså hvis de alle sammen bare gik til angreb, så... Nogle af dem stikker også bare i halen mellem benene. Ej, nu dør jeg snart af vand. Så må du løbe ind i skoven og se, om du kan finde en kilde. Den bippet. Jeg mangler lige to. Hvorfor er I ikke ved at dø af vand? I har heller ikke fået noget vand i lang tid. Jo. Jeg fandt cola.
Jeg fandt cola. Jeg har også fået cola. Kasper, forresten. Ja? Der er en måde, du... hvis du har alkohol i tasken, så drik det. Det kan du godt. Du mister bare energi ved det. Okay, det gjorde det. Kan jeg så ikke hente vand til os? Jo, men vi skal lige... Fordi der er jo vand lige hernede. Jeg er i gang med at lave sådan en water collector. Okay. Vi er i gang med at lave water collector. Det er fint. Jeg har forresten noget, jeg gerne lige vil have bygget også. Var det en hytte, I har bygget her? Ja, det er en hytte. Jeg tror, det er en water collector, det her. Kasper, hvor er du? Langt væk. Jeg ved ikke. Kasper, langt væk. Hvis han bliver angrebet, så har det et par eget ansvar. Så sødt. Vi kan lige så godt få bygget, altså, lave flere water collectors. Jo flere vi har, når det begynder at regne, jo bedre er det. Ja. Er der nogen, der har noget tov? Jeg vil have en øks. Er der nogen, der har noget? Har du noget fluff? Jo, men jeg har ikke noget tov. Du skal bruge til at lave en hammer og økse. Ja, hvis du har... Du skal bruge til at lave... Der kommer tre styks. Jeg har set dem. Og de kan godt lide mig. Det er fordi, du har slået deres leder ihjel. Sikkert. Du slog Henning ihjel. Nej, det var ej. Det var Kasper. Åh, undskyld. Det var Rasmus. Sådan. Åh, tænder. Mine tænder. XDG, kom her. Ej, jeg gider ikke engang løbe så langt efter. Får nok ikke noget. Er det ikke lidt grotesk, at vi brænder mennesker? Det er ikke mennesker. Gider godt lige at tænde først. Jeg tænder. Niks. Nej. Flyt dig lige, så du ikke lige er. Øj, han løb langt væk. Okay, nu har jeg tænder. Hvad skal jeg så bruge til, når jeg... Så kan du se... har du nogle blade på dig? Ja. Så lige nedenunder, så er der sådan en brun klat, der hedder Tree Sap. Åh, der. Okay, tak. Tree Sap og tænder skal du bruge. Og al maden, det er over på det her bål her. Er vi enige om det? Det er godt. Ja. Super. Nå, jeg... Okay, dejligt. Nu har jeg fået tænder. Fedt. Jeg er en glad mand. Det er godt. Sådan. Okay, der kan ikke være flere sten på den her. Men Allan, som du kan se, man kan opgradere de der strukturer nu, så de kan have plads til mere, flere ting nu. Okay. Gør det. Det er faktisk ret fedt. Nå, jeg vil lige se, om jeg kan lave en økse. En pind. En sten. Hvor mange meget klor skal der bruge for det? For at lave et ræb, skal du bruge 7 styks. Åh, tis, det er jeg kan godt lide, Kasper, du bare smider det ud med det. Der er ikke plads nogen steder til det alligevel. Eller, vund. Sådan der. Det er helt totally normal. Wow. Okay, jeg kan simpelthen finde de resten af passagererne. Ja. Og hvad? Serrano fandt en i et af hans afsnit. Ja. Hvad giver det? Ender ved. Han fandt det nede i en grotte. Nede i en grotte, så har de også været ude og udforske. Hey, Øjle. Jeg har ikke nogen tænder. Han er fjælket. Sådan der. Du er en mærkelig øjle. Hey, tag et penge til Christian. Øjle! Lige her! Ja, hvor du bruger. Hey. Jeg kan ikke se dig, når du løber. Du løber rundt om, og jeg kan ikke se dig. Jeg kan slet ikke snige mig ind til de der åndssvage kaniner, mand. Ja, der skal vi bygge en fælde, og så skal man hjælpe sig ad. Og det vi kan gøre, det er, at vi faktisk kan lave et bur, så vi får dem til at yngle. Jeg ved ikke, om vi skal prøve det, fordi det er en ting, jeg aldrig nogensinde har... Altså, jeg har ikke set nogen gøre det endnu.
Oh nej, oh nej, oh nej. Vi har selskab. Undskyld, men det har vi altså ikke tid til. Det har vi altså ikke tid til, hallo. Hvad var det? Det er bare dem, som det larmer. Gå væk med jer. Bambi, kom her. Du har gløbt din vej. Lad os på, Kasper, jeg kaster. Sådan. Ja. Company! jeg sætter lille til en. Jeg er død, jeg dør. Au, au, au! De slår sgu da hårdt, mand. Kom og red mig. Rolig nu, jeg er her. Sådan. Thanks. Jeg sætter lille til hende hernede. Det burn. Kunne hun altså ikke lide. Burn, baby, burn. Jeg er lige på Bambi-jagt. Jeg kunne hellere lykke med det. Ja, der er allerede dræbt to. Kan vi lige få tændt bålet? Ja, det skal jeg nok. Jeg skal nok lige tænde en af dem. Sådan der, så kan du tænde. Så skal vi lige have, hvad hedder det... Totally normal. Undskyld mig. Kasper? Ja? Jeg tror, vi skal bruge en del pinde, så tænker jeg, vi laver en holder til... til alle de knogler, vi har, sådan at... Fordi der er en del knogler, der ligger og flyder allerede. Okay. Og hvordan skal vi klare os, når vi ikke har mere medicin tilbage? Held og lykke. Vi bruger planterne. Okay, planter. Sådan der. Hvis du bare finder en masse pinde, og så prøver vi at bygge sådan en holder til... Altså, ja, en sådan holder til knoglerne. Ja, ja. Åh, der er en her. Smut, jeg gider ikke at slås. Skrid! Tak. Hvor er du henne? Jeg er henne ved, ved lejren. Du har ikke brug for hjælp. Han smuttede. Smut. Det skulle være til kaniner, så man kan få par kaniner. Nå, vil du være? Jeg tror lige, vi... Gå væk med jer! Nej, hvor de er tændt, de der. Det siger du ikke. Hvor er Bambi? Skal du have hjælp? Nå, nej, jeg leder bare efter Bambi. Nej, det var ikke... Det er den, der er i gang med at slås lige nu. Det er Kasper, om han har brug for hjælp, fordi jeg går bare og bygger lige nu. Au! Jeg slår sgu da hårdt, mand. Har du brug for hjælp? Ej, jeg tror nok, jeg havde styr på det. Hov. Nu rejste det. Du bruger hjælp, så lige til, så kommer Allan og hjælper dig. Okay, der kommer en mere, han vil også gerne slås. Læg dig ned! Hvad er der hernede? Der kommer flere. Han kom til dig, Christ. Ja, ja. Nu mister jeg så lige mit dejlige spyd. Den ligger der. Jeg har fundet et krater. Er du død nu? Tak. Nej. Det går nok godt. jeg skal lige vaskes. Nå oh, ja. Det er det, man skal i det her. Okay. Så fik jeg det. Hvis jeg dør, så vender jeg tilbage til flyden. Ja, okay. Men husk at gemme. Gem hvad? Au. Husk at gemme din figur en gang imellem. Hvordan gør man det? Op ved huset, så det var hver gang vi sov, ikke? Jo, men du kan også gøre det en gang med, hvis du tænker, okay, nu er vi ude på jagt eller noget.
Okay. På en længere rejse. Og hvad sker der så, når man, og hvad sker der så, når man gamer? Man kan jo altid load igen. Eller så beholder det der, beholder så dine ting, eller hvad? Ja. Ja. Hvis han logger ud, og så vi logger ind igen, så har han stadigvæk sine ting. Okay, sejt. Okay, jeg har... jeg har altså også en skjold til her. Ja, det er fint. Sådan, så er der forhindringer, mand. Nå ja, fordi de er jo... De går jo ikke udenom. De går direkte ind. De er dumme. Sådan. Og der er en lidt dum dyr her. Kom her. Kom her. Nej, det var ikke det, jeg skulle lave. Kom nu her, din håndsmænd. De er... Min økse er for langsom til det her. Du skal lave et spyd, og så kaste efter mig, sats på du rammer. Ja. Men den er i hvert fald nede i stranden, kan jeg se. Hvad er nede ved stranden? De der øjler ting. Nå, øjler. Prøv lige... I er på søndag? Nå, jeg tror, det er dem herinde. Det var det ikke. Den er her. Jeg kan godt se den. Oh! Og lad den stoppe. Lad den stå. Lad den stå. Den er bag dig. Ja, okay. Jeg tror lige, jeg kunne finde min... mit spyd igen. Ja! Jeg fandt... fik den! Den blødlødlødlødlødlød. Sådan der. Så er jeg lidt farlig. Dumme øjle, mand. Jeg mistede lige min bue, mand. Er den ikke... røg den ikke ud vand? Jeg har et spyd til dig. Vil du have det, Allan? Jo, det... det må jeg ikke nøje tak til. Sådan, der røg ud vandet her. Hvor er du henne? Der. Jeg kommer ned til dig. Sådan der. Hvad sker der med alle de der papkasser, mand? De er der bare. Allan, skud! Jamen, de flyver bare op i luften. Er her. Ja. Kan du ikke tage det spyd? Sådan der. Super. Det er fordi, jeg har nemlig noget, der er endnu bedre. Ja, det tænker jeg nok. Men jeg skal bare have fat i noget cloth. Cloth. Det her, Kasper. Hvad siger du? Det her. Sådan er der. Hallo. Der. Hej. Ja, der. Hvor? Se, hvad jeg har i hånden. Noget en bue. Hehe. Sejt. Den er ret fed. Det er ved at blive nat. Ja, jeg er også på vej tilbage. Jeg kan ikke lave om... Christian? Nej. Vent dig lige om. Der er noget i den der. Hvad er det? Og jeg skal lige se... Ja, hvad er det? Hvad fik jeg? Sticks og leaves eller hvad? Nej, det er der. En fjer. Nå, men du skal lige så stille, det er fordi, du bevæger dig. Ja, tak. En fjer. Et fjer. Jamen, det er fint nok, for det er det, jeg skal bruge til at lave nogle pile, så... Det er fedt nok. Jeg vil også have fjer. Skal vi sove? Ja, jeg tror lige, jeg sover, og så bliver jeg lige stående inde i hytten. Så... Gå så ind. Nå, det er ikke for tidligt at sove nu. Hvor indgangen? Den bare står herude. Nå. Jeg gemmer lige. Det er også, jeg sover! Kasper, kom over og sov! Nu! Ja, jeg sover! Er det Rasmus, der skriver, at han er klar nu, eller hvad? Vi mangler en tredje mand, som der ikke gider at sove. Vi mangler en. Sådan der. Kasper. Det var, fordi jeg åbenbart bevægede mig. Godt. Ja, det bevæger dig. Åh, nej! Nu flyver jeg igen! Hvorfor flyver jeg hele tiden? Det ved jeg da ikke. Nå, men jeg går ned og jager efter skildpadder. Der plejer til at være skildpadder om morgenen. Vi ser, hvad der skriver.
Øv, det er med øv, det der. Nå. Hvad? Hvad så? Er du gået i stå, Kevin? Nej, jeg er ikke. Prøv at stå og crafte. Det er da et dejligt sted, vi har fundet. Der er masser af mad her. Den der coneflower, hvad kan man bruge den til? Hvad for en? C-O-N-E-flower. Cornflower, er det seed eller? Jeg har både seed og almindelige blomst. Ja, du kan... Seeds, den kan du plante herovre i den kasse, jeg har lavet. Cornflowers, der kan du plante den sammen med andre. Så får du urter, som vi så kan bruge til noget. Kan man egentlig lave en eller anden, som man kan... med mad og sådan noget, hvis man har meget mad? Ja, vi har den her drying rack herover, der kan man hænge mad til tørre. Okay. Der kan man så hente det op, eller og så smide det på, ikke? Men skal vi nok have nogle flag, så? Måske. Ja, det skal vi. Har vi fået... Har vi fået vand? De æder med at øve det der. Nå. Men nu? Nej, der er ikke regnet endnu, så vi har ikke noget vand endnu. Jamen, kan man ikke have nogle spande eller andet? Skal man gå ned og hente noget vand? Jo, men på en eller anden måde, så skal vi kunne bruge gryderne. Jeg ved bare ikke, hvordan det fungerer endnu. Åh, oh, okay. Hvis du ser Cyrano, så finder du nok ikke ud af det. Det han fik den til at fungere. Men vi ved ikke, hvordan eller hvad? Nej, for han gjorde det bare lige pludselig. Han vidste heller ikke lige helt selv, hvordan han gjorde. Hvorfor kan jeg ikke lige... sådan der. De der altså, dumme, et eller andet galt. Nå, okay, der har min kød. Hvordan ligger jeg mad på? Er der nogen, der vil hjælpe mig med noget? Nu ja. Er der i hvert fald mad på bålet. Jeg tænker på, om vi skal prøve at lave sådan en kanin, for jeg vil helt vildt gerne have, at vi prøver at parre kaniner. Fordi nej, men... Hvor mærkeligt den lyder. Det, der kan være fordelen, det er, at hvis vi kan fange nogle kaniner og parre dem, vi skal bruge rigtig meget skin til at lave, så vi kan bære flere ting. Okay. Altså, vi kan lave sådan... Det er bare bizarre. Jeg vil se to kaniner parre. Hey, ved du hvad? Når Nordkoreas leder siger god for den idé, den gamle leder, så er der noget om det, ikke? Han mente faktisk, at det bedste måde at brødføde landet på, det var kaniner. Simpelthen at afle kaniner en masse, for de parrer sig simpelthen, så det halve kunne være løgn, ikke? Så var det mad nok til alle. Det er rigtigt. Det var så bare, Brunen var bare noget at spise med alle sammen, inden de nåede at formere sig, så ja. Projektet lykkedes ikke. And I'm not kidding, han gjorde det rent faktisk. Endelig fik jeg ramt på den dumme kanin. Du skal ikke ramme den, vi skal fange den. God damn it. Den har været ved at hoppe ud i vandet. Dejligt.